Ja. Slip ham. I må ikke slippe mig. Ja! Jeg ruller væk. Jeg ruller væk. Nej. Det er hyggeligt, hva'? Lad mig være. Lad mig kraftedeme være. Nu stopper jeg kraft. Jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke gøre noget. Hvad Fuck. sker der? Hvad er det, du gør ved ham? Hvad er det, du gør ved ham? Jeg ved ikke, det er for dig, mand. Jeg gør ikke noget til dig. Hvad fuck sker der, mand? Lad være med at... Hvad der sker. Nu kan jeg kraftedeme til at... Nu skal vi væk. Se, det der grønne lys var her. Og så fik... Men hvad? Hvorfor kom den der også? Hvad sker der? Ja, de var der begge to. Den var, da du stod og gjorde det der, den var allerede på mig. Rundeløbet. Fuck, bitch. Fuck bitch. Og du tusind bobs til Hvad det siger grønne. du? Ja. Lad nu være. Stadig, altså. Fuck, det var det bedste. Fuck, det var godt. Jeg håber, at du filmede det bedste. Det var fucking godt. Idiot. Det var godt. Jeg har optaget det. Jamen altså, nu starter han den der. Det var galt, altså. Han ikke allerede. Ej, hvad laver han den? Ej, men for helvede. Nej, der står den baby bare der. What? Lad nu være med at være så klam. Kæft livet på! Jeg vil så optage det igen. Det var for god. Boom, boom, boom. Bum, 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 bum. Hallo. Prøv at se, hvad jeg har til dig. Ja, kom her. Kan du sige boom? Hvor var massen? Lige bold. Nej. Nej. Han bruger så meget, så må det lort. Nej.